Jeg har søgt et netværk, som er i øjenhøjde, hvor du får præcis det, du søger, hvor du får præcis det, du bliver lovet, og hvor du kan være medvirkende til at lave en god forretning. Det, jeg forventer af LinkTeam, det er, at man har en tilgang, hvor man er positiv, hvor man hjælper hinanden af et godt hjerte, med forventning om, at vi også har en interesse i at være her, fordi vi driver en forretning. Det synes jeg er helt åbenlyst, og det kommer så også til navnet. Det er Linked, og det er Team. Det er LinkedIn, vi arbejder med. Vi har lige pludselig en mulighed for at tilgå hinandens referencer præcist og nøjagtigt, og på den måde få en kommunikation og nogle referencer, man på ingen måde har været nærheden af i andre netværk. Jamen det er et vindue udadtil. På samtidig så har jeg også en mulighed for at blive bedre til at bruge LinkedIn, som er i dag det samme som næsten at gå på Google eller at være på nettet i det hele taget. Og der har jeg rigtig meget at lære. Så jeg forventer virkelig, at jeg kan bruge LinkedIn som et værktøj, og jeg på den måde dygtiggør mig selv, og på den måde også får en mere forretning ud af. Min fornemmeste opgave her, det er at komme med et godt humør, med en positiv tilgang og med god energi. Altså hvis det lyser alle vejen, så er der lys over det hele, og det er det, jeg laver. Jeg skaber lys, jeg skaber gode kontakter, og jeg skaber godt humør.